Vi er kommet til Christiansgave her i Thisted, hvor der er den her mega seje legeplads. Moody, jeg har hørt, der er en labyrint derinde, en krible-krable-labyrint, og der er gynger, og lad os gå ind og kigge. Ja, kom afsted. Hej alle børn. Det er Gråskæg. Du er så skæg med Gråskæg. Nu skal vi danse, alle sammen. Det er så skæg med Gråskæg. Kom, dans med mig og med alle skovens dyr. Det er så skæg med Gråskæg. Kom og dans med Gråskæg en gang. Det er så skæg med Gråskæg. Prøv at høre en større søde sang. Gråskæg kommer for ty. Langt ud i skoven, langt fra land og by. Han er ven med alle dem, som han møder på sin vej. Han er også ven med dig. Han er en sjov og klodset fyr, men han kender naturen, og han kender alle dyr. Han fortæller sine venner om alt, hvad han ved, og kommer altid galt afsted. Du er så skæg med Gråskæg. Kom Moody, det er den her vej. Nej, vi er i Christiansgave. Og så skal vi prøve at se på de her legepladser. Kom, skal vi? Du skal prøve den der, Moody. Kom så. Ja, ej, hvor fedt. Op med dig. Det var godt. Sådan der. Ej, hvor fedt. Så drejer jeg dig rundt. Er du klar? Det er sjovt at være, Moody. Det er sjovt at være, Moody. Hey, Moody, er du okay? Moody, er du okay? Det var godt. Sådan der, børn. Man skal passe lidt på legepladser, fordi nogle gange der kan det godt gå hen og blive lidt for vildt. Er du okay, Moody? Sådan der. Skal du have lidt græs? Skal du have lidt græs? Ja, fordi den her legeplads er faktisk mega fed, fordi der er en kæmpe stor buffet, hvis man er en ko. Prøv at se, Moody. Der er græsplæne. Gå der med og spis. Så går Moody ned og får lidt lækkert. Og der er sådan en dejlig, stor, flot blomsterhave. Det giver altså også nogle point. Synes du ikke det? Skal vi lige dufte til blomsterne? Jeg tror, jeg fik Marie Høen i næsen. Ved du, hvad jeg lige har fundet? Jeg har fundet ud af, at der er en UFO. Se, jeg ved ikke, hvad der. Men ved I hvad? Vi kan sætte os på den, og så kan vi flyve helt op i himlen. Skal vi prøve det? Vi skal ud med en flyvemaskine. Okay, så sætter vi os lige her. Og jeg sætter mig lige her. Sådan, og så kører det bare. Vi kører i rutsjebane. Det er bare så sjovt. Wow! Hold op! Moody! Moody! Jeg er helt rundtosset. Er du okay? Vi kommer altid galt af sted. Kom, Moody, lad os se noget mere. Den her vej. Løb! Moody, prøv at se en kæmpe stor edderkopspind. Hey, lad os lege. Lad os lege edderkoppelejen. Lille Peter edderkop kravlede op ad muren. Så kom regnen, skulle Peter ned. Moody! Moody! Kom lige og hjælp mig lidt. Det var godt. Moody, prøv den rutsjebane. Den ser mega sjov ud. Rutsjebane, det er sjov. Moody, du er da alt for bred. Den kan jeg tage. Du sidder jo fast, Moody. Din gammel ko. Ned med dig. Sådan der. Nu skal jeg tage den. Jeg er heldigvis ikke så bred som dig, Moody. Nu skal vi se. Hvordan gør man? Moody! Moody, jeg sidder fast! Moody, jeg sidder fast! Jeg skulle ikke have spist de sidste 12 jødekager. Kan du skubbe mig? Det var sjovt. Det er sjovt i en skov. Og vi er jo i Christiansgaveskoven. Det er bare en gave at hygge sig her sammen med min bedste ven Moody. Hej five, Moody. En vippe! Kom! Moody! Nej, er du okay? Det er bare så skægt her i Christiansgave. Du slog ikke din mave. Det var godt, Moody i hvert fald. Se, Moody, den fuglerede. Den skal du prøve. Så, op med dig. Sådan der. Det er bare godt. Må jeg gynge dig, Moody?
Ej, hvor hyggeligt. Sådan der. Og sådan der. Det er helt vildt. Godt, Muni. Wow. Wow. Hvor sjovt. Må jeg også prøve den? Yeah. Du skubber ikke for vildt, vel? Jeg skubber jo bare lige så stille, så du skubber vel også lige så stille. Det er dejligt. Yeah. Jabba-dabba-doo. Det er dejligt. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide. Wow! Nej! Nej! Jeg falder! Hold nu. Det er en farlig legeplads. Jeg er okay, Muni. Høj. Det var sjovt. Kom, vi skal til krableskoven. Krableskoven. Løb, Muni. Løb. Krabbe-labyrinthen, Muni. Hvad nu, hvis vi farer vild? Det er jo en mulighed. En mulighed, Muni. Høj. Så, nu går du derind først, og så skal jeg finde dig. Afsted med dig. Nu skal vi se, om vi kan finde Muni. Så tæller jeg til 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nu finder jeg Muni. Hold da. Muni. Hvor er Muni hen? Ej, det er en spændende labyrint. Muni! Det er da helt umuligt at finde Muni. Der var en mus! Og det var ikke en mus, jeg skulle finde. Det var en ko. Muni! Jeg ved, hvor Muni er hen. Muni! Ej, jeg fandt dig. Du er god til gemmeleg. Det er mega hyggeligt at tage til Thisted og her i Christiansgave og lege gemmeleg. Man kan gemme sig i Christiansgave, selvom man har en stor mave. Det har vi to. Det er ren og skær, mælkesnitter og lækker kage. Det kan vi godt lide i hvert fald. Helt sikkert. Du spiser også meget græs. Ja, det er rigtig muligt. Sådan der. Nå, kom, lad os komme videre. Ja, det er lækkert alt det her. Hey Muni, kunne du lave en sandkage til mig? Sandkage! Jeg elsker kage! Nomme. Er det en sandkage? Det er så lækkert. Muni! Hvad er det dog, den smager af? Af sand? Er det en sandkage? Nå, vi er på en legeplads. Hej, bye, Muni. Yes, det var godt. Muni. Gyngegang. Det var godt. Det var godt. Sådan der. Og ved du hvad, Muni? Jeg har lige opdaget derovre. Noget af det bedste her ved legepladsen, det er, at man kan faktisk spise madpakker. Kom, vi står og spiser madpakker. Kom. Det var godt. Sådan der. Ej, ja. Det er bare hyggeligt. Har du madpakke med, Muni? Har du ikke madpakke med? Ja. Man skal huske at have madpakke med. Der skulle man lige huske at sin mor med. Hun er altid god til at smøre nogle lækre madpakker. Ej, ja. Det må vi have en anden gang, Muni. Hej. Vi ses. Hej. Hej alle sammen! Hej! Nej, Muni, det har bare været en rigtig hyggelig dag på legepladsen. Det har bare været så sjovt at være afsted sammen med dig. Synes du, ja, du var lidt bange på et tidspunkt. Er du okay nu? Ja, det var godt. High five, Muni. Nå, ja,
Jeg synes, at Christiansgave legepladsen havde en masse gode ting. Synes du også, det er muligt? Hvad var det bedste, du kunne lide? Flere ting? Nå ja, det er rigtigt. Der var du fandt jo den der buffet. Der var en lækker buffet med masser af græs. Og Moody, spis. Værsgo, Moody. Det er lidt mere til dig. Jamen, det er jo spørgsmålet, hvor mange flødeboller den skal have. Hvor mange flødeboller synes du, den skal have? 1, 2, 3. Skal den have 5 flødeboller? Ja, Christiansgave skal have 5 flødeboller, fordi den er så god. Se her, Moody. Den er så god, og du er en ko. En flødebold. Har du din lille pote også? En flødebold også der. Og det var 2, og det var 3. Nej, nu tabte vi en. Hvor blev den af? Den er væk. Den er der. 3 flødeboller. Den har kun fået 3. Nå, jeg skulle have 5. Den er her. Det er ikke nemt med 5. Den sidste, den kan sidde deroppe. Sådan der. 5 flødeboller. Vi ses. Hej. Det er Gråskæg. Er så skæg med Gråskæg. Nu skal vi danse. Alle sammen. Det er så skæg med Gråskæg. Kom, dans med mig og med alle skovens dyr. Er så skæg med Gråskæg. Kom og dans med Gråskæg.